I sidste uge døde Robin Mortensen. Han blev det andet narkooffer i Haderslev på bare 1 uge. Vi er i dag samlet her i Hertug Hans Kirke for at mindes og tage afsked med Robin Jensen Mortensen, til daglig kaldet Bimmer. Han var udsat for mere modgang, end han kunne klare. Robin Mortensen døde af uren heroin, som han og hans bror Bjarne havde købt og fikset sig med. Siden Robins død har Bjarne haft det frygteligt og bebrejdet sig selv mange gange. Ude hos søsteren, der bor i Stepping, har Bjarne forsøgt at falde til ro, men det har været svært. Blandt andet har Bjarne lyttet meget til sin afdøde brors yndlingsnummer. Bjarne vil ikke acceptere, at hans brors eftermæle skal lyde død narkoman. Han var hyggefikser, han var ikke narkoman. Han var hyggefikser. Men det var det, Bjarnes bror døde af. Robin og mig, vi har klaret det sådan i 10 år. Har vi været hyggefikser. Og det er vigtigt for dig at sige, at det er det, I er, og at han var også. Og ikke narkoman. Ja, det er vigtigt for mig. Det er derfor, jeg sidder her i det her skarpe lys. Ikke? Men Bjarne, hvor går grænsen? Hvornår bliver man så afhængig af stoffet? Det kan I vel ikke kontrollere? Det er der så mange andre, der heller ikke har kunne kontrollere. Nej, men nu har vi kontrolleret det i de 10 år, der er gået. Eller 15 måske endda, ikke? Og så er der nogen, der er svage, og de har så ikke kunne klare det, og så er de så talt. Men så er de blevet narkomaner af det, ikke? Fordi de ikke kunne klare og bare nøjes med at gøre det en gang i måneden, eller 2 eller 3, men det var ikke... Man har sætte mig ind i det med, at vi vil fandme rester med mig, ikke mest flere. Bjarne og Robins søster, Pia Mortensen, har selv røget hash, men har aldrig rørt hårde stoffer. For os er ordet hyggefikser, som han betegner, det vil afskrække mig i hvert fald. Fordi jeg er 100% sikker på, at hvis man vil tage en helt ung, jamen jeg er kun hyggefikser, så vil den unge måske sige, det kan jeg også klare. Hvis man på et eller andet tidspunkt kan de ikke klare det. Og så er det altså, at så er man ikke bare hyggefikser. Så er man narkoman. Når du så er stået frem, så er det også, fordi du frygter egentlig også for, hvad kan der ske med Bjarne? Jeg tror nok, at hvis jeg også mistede Bjarne, på grund af sådan noget, så tror jeg simpelthen, at så kunne det hele bare være lige meget. Også fordi, vi har ikke så længe mere vores far, han ligger på sygehuset. Vi har ikke vores mor. Og jeg vil i hvert fald på alle mulige måder forhindre, at vores familie totalt går i opløsning. Eller at der bliver revet mere ud af den, end der er blevet revet ud af den. Så hvis Bjarne også gik hen og lavede sådan noget, eller af en eller anden grund døde af sådan noget, så tror jeg ikke, at der var noget mere tilbage. Der er omkring 40 narkomaner i Haderslev-området. En del af dem har holdt til her i små værelser i et område, der går under navnet Lille Christiania. Narkobetjent Fred Nissen kendte også Robin, og han kender Bjarne og hele den hårde kerne i Haderslevs narkomiljø. Fred Nissen ser narkomanerne gå ind og ud af behandlersystemet, uden at det overhovedet hjælper. Efter min mening skal man have mulighed for en meget mere konsekvent behandling af narkomaner. Man skal ikke ligesom sætte og stryge det med hårene og sige, ja, det er også synd for dig osv. Nej, man skal have muligheden for at sige, her er der en stol, og den skal du altså sidde på, indtil vi er færdige med det her problem. Robin Mortensens død har fået hans søster til at komme med et råb til politikerne i Danmark. De kender ikke til forholdene på samfundets bund, siger hun. Det allerførste, jeg vil sige, det er ikke et nødråb. Det er et nødskrig, og det er med store blokbogstaver. Og det er vågn op. Kig ind i vores eget lille land. Altså så stort er vi jo heller ikke. Men kig ind og se, hvad vi har af dårligheder her i landet, ikke også?
Men Robins død har fået piger til at miste den sidste tillid til danske politikere. De ved egentlig ikke, hvad de snakker om, når de snakker om afhængige og narkomaner og sådan noget. Fordi de sidder i et beskyttet værksted, kan man godt sige, fordi det er deres værksted, hvor de arbejder ud fra. Men du ser jo da sjældent, at vores statsminister for den sags skyld lader bare ham komme med, ikke også? At han tager sin bil og kører ud og sætter sig på en bænk, hvor alle vores alkoholikere og hvor vores misbrugere de sidder og tager sig en sludder med dem. Det gør han ikke. Og det er det ingen af vores politikere, der gør. Nej, de skal gøre noget ved det. De skal virkelig mande sig op og sige, nu skal der sgu ske noget i lille Danmark. Skæg. Jeg tror, den har fået skæg. Hvad? Kan vi sige morgen til Satya? Så skal I sige morgen til Satya. Moin, moin. Vi ses måske en anden gang.